Hold da op, Kirsten. Nu har Jensen der fået nyt fortelt. Jeg tror, det er et Isabella. Det må jeg lige se nærmere på. Hvad? En klokke? Hvad søren, Larsen? Kom indenfor i vores nye Isabella-fortelt. Men har det ikke været dyrt? Nej, det var nu ikke galt. De kører jo en forårskampagne. Gør de det nu? Ja, lige nu kører Isabella forårskampagne i alle butikker. Så skynd dig ned, hvis du ikke vil gå glip af årets handel på et Isabella-fortelt. Med en valgfri ekstraudstyrspakke.